Så kommer der rødt flag. Hvor? Nå, der. I alt har du 45 minutter. Det er godt klart. Alexander, hvor er din mand? Skal vi ikke din mand? Kom, Vitus. Starter med fejlafgang. Videre, dreng. Videre, dreng. Jamen, han er ikke dømt for her. Kom, Jos. Op og hjælpe ham. Op og hjælpe ham. William, bare skubbe det lidt frem. Op igen. Sig, Jos. Op igen. Ja, det er godt. Så tager du den, Bertram. Du er helt alene. Bare løb med den. Afsted, Bertram. Sikker stærke, Bertram. Tag meter, Bertram. Ja, det er okay. Ganske udmærket, det der. Den tager du. Jeg sagde hurtigere, Bertram. Det er godt. Du skal helt tæt på. Han er helt tæt på. Er du okay, skat? Ja, det er fint. Nå, Det er ikke noget, der er længere skridt. Nej, flyder med bolden mere. Altså, så mange meter, de kan tage. Det vil jo være perfekt. Vitus, du er midtbanen. Kom nu med hjem. Godt, Jonathan. Kom, Jonas. Ja. Sådan, kom igen. Jumper, dreng. Spred det ud. Er du ude, jo? Jos. Hey, hvor han holder for meget på bolden. Ja. Og så laver han. Når han slipper, så laver han. Talib, slip bolden lidt mere. Talib, kig på mig, når jeg snakker til dig. Slip bolden noget mere, ikke også? Frank, det kommer ind. Nu var det stille. Der var stejl, Mark, de angriber. Angriber. Han kan have den hængende. Han kan have hængende. Har du Han har den derhjemme i sin værelse. Vi har sat... Drengene har også mange. Men Mark, de kan ikke... Nogle gange så holder han den lidt for lidt. Nogle gange er det okay, at han holder den lidt. Nogle gange for lidt. Kom så, Brøndby. Vær klar. Ja, så tager han det ekstra, ikke ekstra. Og nogle gange så vælger han at vente. Ryk, Bertram. Flot, Bertram. Det der Bertram. Så ind over. Kom. Fint, Jonas. Flot spillet, Bertram. Så vil vi gerne lige se aggressivitet. Carlos er tilbage. Foran ham, Jonas. Værsgo. Du må godt ramme bolden, Sejr. Carlos, helt turen. Sådan, godt. Ind over nu. Hvad så? Hvad fanden har de fået dig til at lave noget? Bertram, hvorfor spiller du ikke? Hvad så, Mads? Bertram, du må godt spille bolden. Kom nu. hvad med dit hold? Du får lige Så, hvordan går det her? Hvad det er nummer 1, tror jeg. har I stadig dårligt, eller? Ja. Han er ikke bedre end hvad resultaterne siger. Nej. Bare smutter. Får du spilletid hele tiden? Læg op. Kom igen. Alexander. Men jeg spiller tiden ikke, så jeg ved, at man skal Tom eller noget. Sejr, kom hen til din mand. Ja, lidt. Brøndby, orienter jer lige bagud. Nej, Sejr eller Talib, du skal have bolden med dig. Ja, jeg kan se det.
Bum, gutter! Ja, den er tung. Jeg sagde, hun skulle skyde. Godt sparket, Talib. Den var flot mål. Jeg viste ham det til træning i onsdag. Nå, det er godt. Ja, ja. Det sejr. Han sparkede Jeg ved ikke, hvad du siger. Ja, jeg tog den lige. Hjørne. Du ligger lidt offensivt. Og Vitus, du ligger lidt defensivt. Kom nu, William! Godt, det der Og så skyd nu. Kan du ikke være sådan skyde dit venstre ben? Følg op! Takle, gutter, takle! Kom nu ind på det! Ja, der er hold. Jo. Ja, det var hånd. Det var slået. Nej, der var hånd. Det var refleks. Det var refleks. Ja, det var en refleks, men... Der går også øverst til håndarmen. Lige har det, så det ikke, han ikke fik den i hovedet. Men... Så det kan han ikke komme ud om. Ja, han skal bruge hænder, ellers så får han lige for næsen. Godt, det der sejr. Hjælp ham lidt. Flot sejr. Godt, så. Godt arbejde, Jakob! Hvad er din markeringsskål? Jo, Magdi. Bare træk lidt heroppe af. Nej. Bolden er væk. Kan man ikke bare låne Talib, Ikke nu. dommeren passer sit arbejde, så passer du dit. Magdi. Snakker for Helt op. Bare træk helt op på stregen op, Magdi. William, hvis du får den, så bare afsted til Magdi med den. Hvis du får den, så bare afsted med den til Magdi. Vi skal dække op, venner. William, Dæk op, dæk op. Sådan. Carlos, bagved dig! Sådan. Han skulle ikke. Han ville ikke mere. Kom nu, drenge! Sådan der, Jonas. Så det næste Søg mand. bolden! Sådan. Og så slip den igen. Ej, det er flot. Flot spillet, Brøndby. Magdi, Bertram, jeg tror, du skal lidt længere tilbage. Talib! Hvad ved der? Læg her! Jonas, skal du have en pause? Jonas! Vi skal lige lidt op på tæerne, Brøndby. Ny mand! Godt det der, Vitus! Carlos, du når den, Carlos. Du er langt hurtigere. Stop det, drenge. Bertram, du står stille. Godt sejr. Flot sejr. Lever. Ej, det er derude. Godt, det der. Jeg skal slippe, skal man ikke? Talib! Hele bolden var ikke med. Hele bolden var ikke med. Jo, det var det. Nej, Talib! det var kun halvdelen. Der var Godt, Jakob! Du skal være tæt på ham. Afsted, Bertram. Lige op, William! William, lige op med det samme. Det går for langsomt. Hvad så der? Slip den nu. Slip den nu! Slip nu bolden. Jeg er helt fri ud efter. Prøv at se modsat. Godt sejr. Godt presset. Godt kommet tilbage så. Så Mads. Ja, det er godt. Kom. Godt, Mads. Han fik den alligevel med. Hvad så med dig? Ja, sådan. Sådan der. Så var vi bare på mål. Nej. Kom ud i bolden! Kom nu ind, pres! Problemet er, at vi står og kigger Ja, på en. så står der 2 mand 20 meter mål og kigger. Sådan. Ja, sådan. Ind og takle!
Brøndby, vi står og kigger. Så skyder du. Det var så godt. Ja! Øj, hvor er det godt, det der. Carlos! Pause, Krille, Vesterbak. Tak. Fordi Carlos sparkede, og så slår Thijs sådan her. Og så laver han den her. Salim, pause. Godt, Carlos. Frem og ned, gutter. Hvad står der? 5? Drenge, træk den fremad hernede. Slip den nu, slip den, sådan. Kom, Bertram. Du bliver bare ved, Bertram. Hjælp ham. Flot, Bertram. Ej, det er flot, Bertram. Ej, det er flot, Bertram. Der var hånd. Ja, fedt. Sådan. Rigtig Tom, så kan han godt sparke den ind. Jeg tror, vi skal igennem de der første halvleg hver gang, før du begynder at spille fodbold, ikke? Det er Brøndbys nye angriber. Så næste mand, ikke stå og kig. Sådan. Bliv ved, Mads. Jeg har stået deroppe over hele tiden. Og så afsted. Så er det ikke Han har brug for hjælp. Ja, det har jeg været. Vi har lige lidt for meget, Tajp. Christian, du skal ramme bolden. Træk den frem og ned i forsvaret, drenge. Hvad laver Sejr derovre? Det vil også komme og skrue ind. Jamen, han er både venstre og højre altid. Ja? Godt, Sejr. Kom nu, vi vil gerne sige noget. Det har vi tid til. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke talt tid. Dæk nu op! Sådan. Tajp, pause. Nej, hvor mange har lavet de der? Daniel. Nej, Bjerg Lewandowski. Bjerg Lewandowski. Sådan der. Ja, men nå, så skal hjem nu. Det er nok. Nå, nu kører du hjem. Du har lavet nok. Nej, spil nu lige Det færdig. var på tide. Ej, din hovedstød, den der, den var flot. Sådan der. Det er godt, du ikke... Du skulle have haft langhår, så kunne du lave... Sig mig, jeg scorer. Ja, jeg spiller godt. Ryk, Den står 8-1 eller 7-1. Godt, dreng. Tænk, det er mange der. Det er skærmene. Det bliver mål. Det bliver mål. Bertram. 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 Det er dit navn, du er den eneste, der hedder det, Knæs. Jeg er på vores hold. Må jeg komme lige stedet med Madsfjord? Du råber min søn. Godt spil. Hold da op, Bertram. Det var det samme problem, vi havde med sæsoner af. De to. De får ånder! Mads, så hæber vi den hånd. Hvad står den? Jeg har lavet 4 mål. Kun 8 mål næsten op. Og så drenge, tag løbet. Daniel. Sådan. 8-1. Ud af banen. Så er det ved mig, jeg kæmpede den her hjørne. Jeg kæmpede helt vildt. Det var det. Har du set den der... Ja, hej.
Hej. Patrick, der lige har ringet til mig. De er færdige om 5 minutter, tror jeg. Manden er jo komplet idiot, kan man sige til ham. Nej, de spiller stadig. Bertram sparker bredt skud i kommer. 5-1 8-1 hedder det. 8-1. til os selvfølgelig. Hvad fanden kan du spørge sådan? Det siger de piger, der spurgte om. Daniel, træk fra ham, mand. Ja. Okay. Jamen, 5 minutter, så er vi færdige. Så går vi derop mod, skal de hente noget stik eller et eller andet. Christian! Okay. Ja, vi ses. Hej. Hvorfor man skal have Tom med hjem? Der er ikke fløjte. Nej, han spiller også lige. Ja, men de har en mand rendende rum. Nej, du er markspiller, så må du sgu da ikke tage med hænder, knæk. Godt, Bertram. Så er det tilbage, drenge. Tilbage! Skyld! Hvad? Daniel! Jo, det var sangen. Daniel. Det var da godt ting. Palle giver en fri fra. Ja. Tak for nok, drenge. Fire kasser, mand!